Når du arbejder med digitale tekster, kan det mange gange være nødvendigt at tage nogle notater dertil, eller lave nogle overstregninger, sætte nogle bogmærker eller tilføje nogle nøgleord. Og det kan du gøre med det her værktøj, det hedder Digo. Jeg vil prøve at vise dig, hvordan at du nemt får det på din browser, og her anbefaler jeg, at du bruger browseren, der hedder Chrome. Det du skal, det er, at du skal være logget på. Du kan prøve at åbne min nye fane oppe i toppen. Og så kan du se heroppe, om du er logget på. Og det er vigtigt, at du logger på med din vuskov-skole-mail. Hvis du ikke får muligheden for at logge på her, kan du også vælge at gå ind her, og så logge på her. Så det er altså første skridt, før du kan bruge Diego på en nem måde. Når jeg klikker heroppe under applikationer, så får jeg en oversigt over forskellige applikationer, som jeg har valgt at tilføje til, hvad skal man sige, skrivebordet på min Chrome-browser. Men der er også mulighed for at få det, der hedder udvidelser. Og det er nogle værktøjer, som ligger sig heroppe i toppen. Men for at få fat på både apps og udvidelser, skal man lige heroppe igennem Store. Og her går jeg op, og så søger jeg Diego. Og så kommer der både en app dertil, og lidt længere nede under udvidelser kommer der også den her. Jeg skal bruge begge to, så jeg trykker her, hvor der står gratis og tilføj. Så går jeg ned her, klikker gratis og tilføjer. Som I kan se heroppe i hjørnet, så er den nu tilføjet, og den er meget nem at komme til at bruge, når jeg er rundt på forskellige websider. Det jeg vælger at gøre, det er, at jeg lige skal ind og logge mig på, og jeg vælger at bruge min Google-konto. Sådan. Nu har jeg altså tilføjet appen Diego til min Chrome-browser og den udvidelse, som skal gøre det nemt for mig at lave bogmærker og noter til de forskellige websider, som jeg besøger. Så det er første skridt, og i den næste video vil jeg vise, hvordan I kan bruge det.